5-4 over Herning. Hvor vigtig var den sejr for jer? Jamen, det var da super vigtigt for os at få en sejr her efter Final Four, og så mod ligaens hotteste hold. Altså. Vi viser god karakter i dag, og vi tager en sejr, så det er vi super glade for. Hvad tænker du sådan i forhold til kampen? Jeg synes jo, I kommer godt ud. I kommer med god vilje og gode fighter, og når I skøjter, så hænger Herning lidt efter. Omvendt, så kommer der vel også en periode i kampen, hvor I hænger lidt efter og hænger lidt med hovedet. Ja, men jeg synes, vi starter rigtig godt, og vi får sat en masse taklinger. Vi spiller måske lidt mere aggressivt, end vi har gjort i den seneste periode, men vi får nogle mål, og så kommer de foran, og så tror jeg, vi kommer lidt i chok, men vi bouncer godt tilbage og tager en sejr, så ja, det er skønt for os lige nu. Vi har brug for den sejr. To rigtig gode hold. Var der slutspilshockey over det i dag? Det synes jeg lidt, der var. Jeg synes, intensiteten var høj, og små indbyrdes kampe. Og fysisk var det jo også. Man kan godt mærke, at det begynder at spidse lidt til, og folk begynder at skal komme ind i den her playoff-mode. Det synes jeg helt klart, der var en lille smule slutspil over det. I har haft en lidt skidt periode, som vel ikke helt har kunnet undgå at påvirke jer. Hvor finder man så moralen hen i dag, da I får en spand kold vand, lige før I går ud til pausen mellem anden og tredje periode? Jamen, vi ved, at vi i løbet af sæsonen har spillet rigtig god tredje periode, og vi tror på det hele vejen rundt, og vi skal bare blive ved. Altså, vi bliver ved, indtil der er slutfløjtet, og i dag, der gavner det os. Og I overlever en 3-5, som er uhyre vigtig, og så slår I tilbage med to hurtige mål. Ja, det er jo super dejligt. Godt spillet af boxplay-spillerne derinde. Det er sådan nogle ting, der vinder kampe, og i dag, der står vi rigtig godt derinde. Skønt. Og vel også en god oplevelse for jeres kæde i dag. Ja, det er dejligt. Vi har også lige haft en periode, hvor der ikke har været så mange kasser, og vi havde brug for at sætte nogen ind i dag, og det skete heldigvis også. Hvis jeg nu siger, at man har jo set, hvad niveau I kan spille på, når I er bedst. Hvis jeg nu siger, at den seneste periode, der synes jeg måske, at holdet har manglet, også nogle spillere har manglet de sidste 20%. Vil du så give mig ret? Jamen, jeg synes, at vi har ikke spillet så godt, som vi kan, og det ved vi også godt derinde. Og det er selvfølgelig noget, vi har arbejdet på. Jeg synes, at vi viser noget af det i dag. Så det er et step i den rigtige retning, og vi skal bare fortsætte med det, vi leverede største del af kampen i dag. Hvad gør den her sejr ved jer og ved omklædningsrummet? Jamen, det giver selvfølgelig selvtillid. Som sagt, vi havde brug for den her sejr i dag, og vi har brug for også at vise ligaen, at når vi spiller, som vi spiller i dag, så vinder vi over ligaens mest hotte hold. Igen super godt tilfreds. Og vigtigt for jer at gøre klar til det her slutspil, der venter lige om hjørnet. Ja, der er ikke mange kampe tilbage, så vi skal begynde at indstille os på, at det bliver hårdt at komme lidt mere ind i den her playoff. Den måde, man spiller playoff på, og det synes jeg også, vi gør i dag. Vi bliver straffet på små fejl, og det skal vi bare lære af. Så lykke med sig. Ja, tak.